Så du kommer simpelthen bare op den her vej på, syng den tøs, og gå op og være lidt kæreste med Angel. Jeg vil gerne tale lidt på hinanden. Prøv at lægge mærke til først. Hvis man tager fat her, så er man på vej til OB-kamp. Hvis man tager fat her, så er man måske på vej et andet sted hen. Rent handler om kærlighed. Kærlighed mellem mennesker som par. Om det så er heteroseksuelle eller homoseksuelle, det er sådan set ligegyldigt. Det handler om kærlighed mellem mennesker som naboer, som almindelige medmennesker. Om retten til at være sig selv og være til og være her lige nu. Man kan sige, at forestillingens mantra klinger igennem flere sange i forestillingen og lyder No day but today, der er kun i dag. Forestillingen er bygget over Puccinis opera La Bohème, og handler om en gruppe venner, som er nutidens eller 90'ernes bohemer midt i Alphabet City i New York. De er fattige, de har brudt ind i en bygning, hvor de tidligere har boet til leje, og nu bor de der bare uden at betale. De er kunstnere, og så er de ramt af pesten. Man kan sige, at de står som opposition til samfundet med deres boheme facon på livet. Men de er ramt så af den ene store modstander, som er i Puccinis udgave var det tuberkulosen, og i 90'erne med Jonathan Larson som bagmand er det så AIDS. Vi spiller den i Aalborg, og det er jo lidt fantastisk. Den er tæt på at lukke nu, forestillingen på Broadway. Den lukker til sommer. Den havde Danmarks premiere i 1999. Den åbnede på Broadway i 96. Danmarks premiere i 99 på Aalborg Teater. Og nu er den ved at lukke på Broadway, og licensen overgår til nogle andre mennesker, som jeg tror har valgt, at den skal lukke. Og nu vender den lige tilbage til Aalborg og siger farvel til Danmark og til Skandinavien, inden den er færdig. Det synes jeg er en smuk tanke at gå ud med. Jeg kan lukke gæster ind, ikke snakke om, og så må du se, hvor meget du filmer undervejs. Ja. Og måske snakker du med Angel, det tror jeg, du gør. Lige inden han er blevet ført derover, der har Collins taget ved din hånd og sagt, du har sans for æstetik, skab en tunbøf i Asbæk. Lav en tunbøf. Ja. Det giver mærkelige billeder. Der bliver du danset op. Eller danset og danset, ikke? Og så bare nyd udsigten. Ha' en fest med hvert op. Indtil jeg siger, nu kommer du ned. Deroppe. Okay? Det er jo Musicaliber, som sætter Rent op. Og i en tid, hvor musikteateret har hårde kår, Aalborg Teater, som jo er sådan den professionelle, direkte konkurrent, vil jeg ikke kalde dem, men det er ligesom den store spiller sådan på teatermarkedet i Aalborg, har jo givet fortabt over for den dramatiske historiemættede musical, og begynder at lave teaterkoncert. De spiller teaterkoncert kort tid efter, vi har spillet. Men man kan sige, når nu Aalborg Teater vælger at gå en anden vej med musikteateret, så får Musicaliber jo en større rolle at spille sådan i det musikdramatiske miljø i Aalborg, og kan rykke ud og blive det, man kender som Aalborgs musikteater. Så siger de, jamen, vi har jo ikke noget at betale med. Sådan at vi får isoleret Benny i en cirkel af sure mennesker. Ikke? Vi er meget vrede. Ja, og hele kunsten er ikke at komme til at spille sådan noget, at vi er sur på dig. Altså, det er ligesom, det er bare at lave den sådan, at jeg som publikum kan sidde og se, okay, det er ikke rart at stå i den cirkel. For mig har Musicaliber altid været, lige fra de startede, for det er vel 10 år siden faktisk i år, tror jeg, har de altid stået for det rå talent, for det sådan det stærke talent, som igennem en iscenesættelse af en musical skal
kultiveres. Og der kan man så sige, der kommer jeg på banen. Vi har gjort det helt goldt i år, at vi har castet efter musikalsk stærke individer. Ud fra en tyrker tro på, at kan en person synge, så jeg bliver rørt, så kan jeg også få dem til at spille skuespil. Sådan at man går på den og føler med dem. Okay, Benny, mens jeg lige husker det, når du har stolen her, så når du går ud i gang med, vi ser det billede, vi laver hvad vi vil og får løn. Er der overhovedet nogen, der gider at høre, hvad jeg siger? Og der må I ikke høre, hvad han siger. Der lige præcis der må I netop ikke kigge på ham. Der skal du virkelig have den der, der hedder, men der er ikke nogen, der kigger på mig. Så tag stolen, hvad du siger. Vi ser det billede, vi laver hvad vi vil og får løn. Mens leger en masse. Betaler vores legeplads, så stop protesten. Så ved du får hans opmærksomhed. Hvis du stikker en stol i maven på ham, så lytter han. Vi er midt i januar nu, og vi havde for 5 dage siden havde vi vores allerførste gennemspilning af hele forestillingen. Og ja, det gik galt. Men vi er der, hvor at nu begynder spillerne at have en fornemmelse af, hvor er det, de skal gå og stå i de forskellige scener. Hvad er det for nogle toner, hvad er det for nogle ord, hvad er det for nogle forhold og konflikter, de går ind og ud af, når de går på og af scenen. Du sagde, du talte aldrig mere med ham. Hvem siger, at du har stemme, og hvem hun snakker med og taler til? Hvem siger, at du hvem siger, at jeg snakker til dig? Vi skæmtes, og det skal være mig. Det var så jeg slet ikke fandtes. Når jeg godt alle sagde, altid gå din vej, bare skrid. Kom så væk, din dumme sæk. Du nægter alt, skal nægter alt, skal jeg kunne have for mit liv for at tænke af de angel. En jeg kunne elske, uden frygt og for kærlighed. Der er nogle af spillerne, der er begyndt at smide manuskripterne nu. Så det begynder at være rigtigt teater, hvor man spiller med 2 arme, i stedet for at have et manuskript i den ene. Og der er lang vej nu. Der er rigtig lang vej nu, men vi har 1,5 måned at rykke i. Det begynder at samle sig nu. Jeg tror på det. Jeg tror, det bliver en rigtig fed forestilling. Nu bliver det rigtig godt. Nu bliver det rigtig fedt. Det er fedt, at han forsvinder. Jeg synes, det er super. Mega fed reaktion. Ingen kigger bare. Og det er fedt, at du siger